Du skal bare køre på væggen der. Har du tænkt dig at kunne trække op i den her bakke, eller hvad? Hvad fuck er det for noget pis? Stop! Svedig! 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 Hvad sagde han? Taking you to the guns, hvad er det? He taking you to the guns. Hvor er I henne? Vi stikker af, og min bil vender på siden. Men det er jo ikke så slemt, fordi der er jo noget, der ligner en scooter der. Scooter? Ja, jeg tror ikke engang min bil her, den kan væk. Nå nej, fordi den der motorcykel, der lige var der, den forsvandt jo lige. Nå, jamen det er også, hvis der er en scooter, ikke? Så tror jeg stadigvæk ikke, at den her bil, jeg har, den vil gå ind og hente dig. Ja, jeg har. Det er lige, jeg kunne følge med. Jeg venter på dig. Jeg kører i stinger, Josh, så jeg er lynhurtig. Kører du i stinger? Nej, jeg gør, hey. Kører en eller anden lortebil. Ja, du har også bare fundet en eller anden. Ja, ja. Åh, oh, god. Åh. Oh. Er der i hele bordet? Det er lige, der er ikke tid til at køre forkert. Okay, undskyld. Ikke tid til at køre på kæ. Ja, altså, Dildi, han vil kunne accelerere lige foran mig, så vil jeg stadigvæk stå dybt af ham. Kan du komme her, bitte mand? Kan du komme her, din lille bisse? Kan du komme her, din bitte valp? Bitte valp. Åh oh, nej. Aldrig det også. Var du ved at rydde over der, det også? Jeg var tæt på. Går du ind i den der motorcyklist? Hvad vil gøre skræmme? Nå, gør bogs! Ja, det skulle også klamme. Ej, det er nederen, det er nederen, det er nederen. Jeg kan godt lide, at de kører bare ind i det. Jeg har lige været på en motorcykel i ansigt, og han gider lige slappe af. Kører du bare ind i motorcyklisten, eller hvad? Ja, det skal sgu da bare det. Hvad er det for en, du har af bil? Det er en normal bil. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Er det bare sådan en Dan Rover-agtig? Ja. Sådan en bedre familiebil. Jeg kører godt, synes du ikke, Dildi? Jo, oh, fuck, det går godt, det der. Alle lamperne, de skal da bare ned. Jeg kan heller ikke lide dem, altså. Ja, fuck. Okay, så drejer vi, okay. Ja. Nå, altså. Fuck dig, lamp. Drej vi igen. Hvor er vi på vej ind? Altså, jeg er på vej ind i et træ, kan jeg godt se. Jeg er nede for spult røv. Ja, vi kan nede ved, nede ved røvspuleren. Hvor der? Alt er ikke noget, jeg behøver nærmere om. Kan du huske nede ved røvspuleren? Åh, oh, just, ja. Yeah. Kom on, Josh! Prøv at se, prøv at se! Woooooooo! Jeg griber dig! Nej, nej! Åh, mit ansigt! Den vej skal vi. Vi kører den her vej. Jeg ved, hvor vi skal hen. Der, øv. Der er altid seje biler herhenne. Nej, der er ikke. Prøv at komme hen over kanten her. Ja, så er det. Åh! Åh, oh, oh, oj! Oj! Hey, oj! Hey, oh! Hvad fanden laver ham manden der midt ude på motorvejen? Han står bare der og tjekker sin telefon. Ja, hvad sker der så? Gud, hvor... Ja, Facebook. Hvor fanden er jeg nu? Og der er en, der har liket med billedet. Og der er en, der har liket med billedet. Tak. Jeg er i gang med at score fint. Haha, nice. Står lige ved... Nå, jeg er skulle ude på motorvejen. Er lige blevet kørt over. Oj, oj. En grizzly bjørn. Nej. Åh, nej. Ja, hvordan fanden? Lige der. Kig på min bil for helvede, hvordan fanden vil jeg kunne indhente dig? Prøv lige at se min. Du er lige ved siden af os. Ja, prøv at kig. Så gør så vi op. Tag. Nej, det er ikke. Josh, Josh, hold dig væk. Hold dig væk, Josh. Hold dig væk, Josh. Kører jeg i en motorcykel, eller et eller andet, der kører hurtigere end mig her? Hvad fanden kan jeg kalde om motorcykel? Jeg fatter ikke, hvorfor du er bange, Daniel. Jeg tænker, fordi du kører lort. Taget! Nej, fuck! Hvad fik han dig i et lort? Det gjorde han. Ja, så lavede du et eller andet fucked i hvert fald. Ja, det gør jeg. Ej, det kører faktisk ok hurtigt, den her, jeg lige har fået. Jeg tror, det er den samme, som du havde, Josh. Til forhold til den, som jeg så kørte i. Hvorfor gør din så hurtigt, Josh? Ja, det, ja, det er den der. Det er det, jeg siger. Den kører faktisk overraskende hurtigt. Din er bare sådan en lortebil.
Okay, jeg har en idé. Fuck this! Se jer, fucker! Okay. Kom du over? Antenna. I survived! Men kom jeg tror, du... jeg dør nu. Kom du over, det også? Nej, jeg er ude i vandet nu. Nå, du... Jeg skulle bare gøre alt. Hvis du havde en chance, eller en mulighed. Hans håndflade og svedig. Træk på en svætter allerede på mors spaghetti. Mors spaghetti. Han er nervøs. Han er nervøs, og derfor bliver han ved med at glemme. Men på overfladen er han helt rolig. Rolig og klar til at smide beats. Ud over til... Ja, bla! Tiden over, bla! Tilbage til virkeligheden. Hov, jeg kommer tyk i aften. Taget? Ja. Jeg sad ikke inde i bilen. Eller op, inde i den. Nå. Det gør jeg lige om lidt. Snap back to reality. Oh, to go, scary. Oh. Go rabbit it. Yeah, and I need help. Yeah, me too. I can't find a car. If I see how the golf was. Hvad laver I derude, mand? Jeg er god til at dreje den her båd. Det var det, jeg holdt perfekt. Så løber vi. Nej, der kommer han. Vel på. Hallo. Fuck, det så voldsomt ud. Du kom bare lige flyvende op, hallo! Og så flyver du laver båden lige sådan en lille salto. Jo. Gider du godt at gå væk? Mit navn er Bo. Du skal da ikke lov at komme herover. I see where this is going. Yeah! Ej, lige. Hvorfor får vi altså nok lige et eller andet salto eller et eller andet her? Nej, ja, næsten. LOL. Det der, det er fandme ligesom at bruge Cap 40 Kimbo i Modern War, eller i Black Ops. Det er da ved med at slå dig selv ihjel, du kommer altså ikke tættere på os. Men det du var lige før. Ja, godt ramt. Åh, oh, fanden. Tak. Faldt du lige af? Ja. Hvordan fanden var det muligt? Fuck this! Yeah. Jeg slet ikke fundet af, hvor fanden I er. Vi er oppe på parkeringshuset. Nu er det oppe til at flyvehoppe, eller hvad? Det var bare jumme jumme. Kom, flyv over den! Yes! Yeah. Lang tid siden, hvad er der pjavn entrance på, på sådan en fedt lowride her? Pjavn entrance! Wow. Den er heller ikke beregnet til at lave den. Så vi gider ikke. Hvad må man prøve? Spiser bare salami i sød. Prøv at tænke på, hvis vi må prøve. Åh, så tænker jeg mutti og salami, drengene. Åh, ja. Kæft, hvor godt. Kæft, så godt. Hop! Åh, der er mange mennesker her. Oh! Backflip! Ej, hvorfor hvor er alle de seje biler, altså? De er lige væk. Hvorfor bliver du ved, Dilly? Hvad fanden er I, mand? Vi er ude på fucking flyvepladsen, altså. Du kommer ikke tættere på. Fanden er dumt, det. Fuck this! Wow, tricks! Det var fandme tæt på vejen. 360 Novid Unity! Snap back to reality. Oh, der går virkeligheden. Åh, oh, der kom tyngdekraften. Der går tyngdekraften. Tilbage til virkeligheden. Der går tyngdekraften. Hans håndflader. Der går rapid. Bræk på svætteren allerede. Mor spaghetti. Han er nervøs. Men han bliver ved med at glemme, hvad han har skrevet ned. Tiden går over. Bla! Bla! Roger over. Bla!
Hold da kæft, det var noget at drifte der, Dilly. Ja, jeg kan bare det der, hva'? Åh, hej. Hej. Hvordan går det? Det går her godt for dig lige nu, Dilly. Det er en stor lortebil. Ja, det siger du ikke. Jeg kan bedre lige motorcykler. Ja, det siger du heller ikke. Er de her? Er de her hvor? Er der en cykel med en motor på? Ha, ha. Åh, ja, det, nej, det er sådan... Ah! Oh. Det er der griner, hvis vi var flottet over der, hva'? Åh, hvad de hedder, dem der er rigtig seje med, med en mælkekasse på. Og en Pug, sådan en Pug Max. Ja, der. Max Pugger der. De er ikke så dyre endda. Kom så! Yeah! Det er bare så løgn, da. Ej! Åh, shit! Kommer efter her. Begin min tur. Jeg kommer her! Nej! Jeg kommer her! Åh, hvor sagde jeg, det var sgu ikke med vilje, det der. Ses! Nej, Josh, er du ikke på? Nej! Det er ikke engang lagt mærke til! Slok! Ja. De er lige fandme der nederen. Jeg regner med, at du lige ville dræbe dig selv, så du kunne stikke væk. Ja, jeg dræber lige mig selv. Nå, vent, hvad? Jeg dræbte faktisk mig selv. Det gjorde Josh også. Mest. Jeg fløj ud i bilen. Hvad? Fuck no! Nej, kør. Bare kør. Og så er det væk. Don't give shit, vi kan sagtens køre sådan her. Ja, det giver ikke en fuck. Den kan sagtens køre. Den skal bare lige have fikset det ene bagdæk der, så er det vist okay. Det går væk! Hold da kæft. Du har bare smadret det ene bagdæk, så jeg kører kun på den ene. Lad være med at bremse for helvede, lortet ikke. Den, du har bare noget med at dræbe dig selv, ikke? Ja, det nytter altså ikke rigtig noget, det der. Oh, nu kan vi gøre det, Josh. Åh oh, ja. Den her bil, den er også lavet til. Jeg tror bare ikke, vi har nok fart på. Pjavn entrance, sådan der. Jo, jo. Yeah! Så er den anden bagindes med, eller den anden side af bagindes med. Ja, ja. Det går nok. Hvis det var, det var muligvis med spilmod nu, ikke? Ja, så havde jeg allerede været rundt og smadret ham med Sofia. Så han kaldte mig for luder. Nå ja! Kælder dig selv for penge. Dans for munde. Dans for munde. Yeah. Jeg trækker lige noget at lave. Fuck, hvor så det godt ud, det der. Oh my god. Det har jeg aldrig set. En politimand, så i stedet for at han hopper væk fra bilen, ikke? Så falder han bare. Ud til den ene side, var det en af de der fede nogen der? Ja. Altså det... nok derfor, han kan ikke hoppe. Eller han forsøgte nok, Dilde, men han kunne ikke. Og sammen. han forsøgte, men han kunne ikke. Han faldt over sit eget fedt. Jeg kan stille ned. Nej. Det er så fucking udsvagt, at man ikke kan køre under det der skilt der. Men der er jo sten for helvede. Der er, jo der er jo en kæmpe sten der, Dilly, hvis du ikke har lagt mærke til det. Der er en usynlig væg. Nej, der er en kæmpe sten. Motherfucking big stone. Samme skilt så. Nej, det gør vi nok ikke. Hvad fuck er der fuck? Hey, der, Josh, der. Tak. Tak for det lille lift, Bjørn. Så hvad fuck er de her gang i? Jeg vil bare gerne den her vej. Skynd dig, Josh! Åh, der kom sgu da en bil. Og de lige er bag os. Hvorfor? Yes, jeg kørte. Ja. Hvorfor kørte han ind i mig? Jeg betalte ham. Jeg tror det. Ja. Fandme godt se sådan ud, at han kørte sig lige ind i mig. Jeg tror det var ham, der blev bange. Det er mig der. Hvem er den? Er det mig? Hvad? Hvem er den? Ikke jeg. Okay. For helvede. Jeg tror du fik Josh. Nej, det var fandme tæt på. Ja, det var. Åh, skide vandtønder der.
I er da godt nok irriterende i dag, hva? Det er da det, ja. Godt gået, Josh. Tak. Åh, jeg sidder fast. Og jeg kører bare videre ned. Hej. Hvad er det, husk i dag, så jeg, min bagdelen bare fløj af lort til? Ej, det er noget af det der. Det er ej, nej, nej, beep, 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 fuck! Åh, åh, det er brændt! Åh! Daniel, jeg vil faktisk meget gerne sige tak, fordi du ikke bare bakkede og tog mig. Hvad? Den brændte! Ja, okay. Det er godt, Bjørn. Jamen, det var, ja, min bil, den var lige blevet smadret, og så på bare... Åh, ej. Åh, jeg tror lige, du er. Ej, jeg skal bare lige bakke til. Op, op. Jeg kan ikke lide, hvordan de lige går akker på ham. Du skal ikke kigge bagud. Nej, det har jeg da ikke tænkt mig. Virk dog! Virker den? Hva? Så virker den! Det er flot! Dygtig! I like your swing. Me like swing. Ja, good swing. Swing, swing. Hvad sker der? Hop dog over! Hvad sker der for den bil der? Flyver den ikke? Hvad fanden laver de? Nå, der er to herinde. Nå, men det er jo også en alternativ vej at køre. Hvad fanden laver de? Åh, for fanden, vi er optaget et godt stykke tid nu. Vi siger tak for den her gang. Bye bye.